Halløj derude, og velkommen her til Lorteboligen. Vi er tilbage. Det er nogle dage siden, men alt er sådan set ok godt. Det har ikke noget at gøre med, vi skal lige have lidt kaffe. Ikke? Kaffe til hindbær til kaffen, eller skål. Hvorfor er der gået? Jeg har ikke været her siden fredag, og nu er det onsdag. Det er simpelthen fordi, at jeg er kommet tilbage lidt i skrivezonen, og I ved jo godt, at det er altafgørende, at en forfatter ligesom forfatter ting. Så når det ligesom kan lade sig gøre, så har jeg måttet gribe det strå, og jeg har sådan set fået skrevet lidt, og det er dejligt. Og det er lidt det, jeg ligesom hager mig fast i. Og så har jeg ikke tid og overskud til også at lave videoerne. Det betyder overhovedet ikke, at nu skal det til at være slut med YouTube, fordi det skal det ikke. Vi skal bare finde en balance, fordi ja, det er forfatterskabet, der bringer pengene ind. Og vi har brug for pengene for at ligesom kunne åbne goodieboxet her. Så tænkte jeg, så kigger jeg da lige ind. Jeg havde egentlig en goodiebox, der skulle åbnes, og jeg har også en madvideo med noget stikflæsk, der skal laves. Det ligger klar og skal bare redigeres, men jeg synes først, at jeg bare vil lave en snakkevideo, fordi det er sådan, at jeg ikke har lyst til at komme efter at have været væk i x antal dage og bare stå og stege flæsk. Så derfor så snakker vi i dag, og så kommer de 2 andre videoer senere på ugen. Og det er jo onsdag i dag, og det passer med. Altså, lad os lige snakke om, hvordan resten af januar bliver. Jeg fokuserer jo stadigvæk hårdt på at få skrevet, og derfor vil de faste videoer i januar måned være onsdag og søndag. Der vil så også komme 1 eller 2 videoer ud over det, men det ligger mig ikke noget fast på. Men onsdag og søndag, det er faste dage. Videre til det lidt mere kedelige. Jeg skal tabe mig lidt. Nogen vil sige, Du skal tabe dig pænt meget sådan lidt. men jeg har det sådan, ja, men det skal jeg ikke. Jeg skal tabe mig lidt, fordi jeg har lavet en video om det her for ikke så længe siden. Det er svært efterhånden at tørre sig i røven. Det er svært at klippe sin tånegl, og et eller andet sted, jeg har så meget tøj, jeg ikke kan passe. Jeg kan ikke overskue det mere. Fuck det. Jeg har lavet en plan. Og det her, det betyder ikke... Altså, jeg troede, du var body positive. Ja, jeg er body positive. Body positive betyder jo ikke nødvendigvis, at man bare, som mange ellers beskylder mig for, at glorificere det at være fed. Så jeg ved godt, det er også noget, jeg gentager mig selv for, men det er sådan ret irriterende at blive beskyldt for. Det eneste, jeg vil have, det er, at man bliver bedømt for den, man er, og ikke for, hvordan man ser ud. Altså, det er bare det, altså respekt for mennesker-agtigt, men... Og det andet, det er, at jeg ikke synes, at man er grim eller forkert eller noget, fordi man er overvægtig. Man er akkurat lige så smuk og god som alle andre. Lige så uperfekt som alle andre. Ja, vi er, altså om du er fed eller tynd, der skal ikke gøres forskel på os. Det er sådan set bare det, jeg mener. Det betyder jo så ikke, at jeg bare kan lade min vægt stige stødt. Jeg har taget 4 kilo på, og jeg ved sådan set ikke helt hvorfor. Altså, så jeg er oppe på 108 nu, og det skal jeg ikke. Ikke fordi, at jeg som sådan går op i tallet. Min vægt har stået langt inde under søns seng. Jeg har ikke gået på den i lang tid, men jeg har jo holdt det stødt. Hele 2018 har jeg vejet omkring 104 kilo. Det har været, hvad det er. Nogle folk væmmes ved det må de selv om. Stop it. Get some help. Jeg kan godt mærke, at jeg har talt om det her før. Jeg skal nok komme til pointen, måske. Jeg er jo sådan en, der overspiser, og jeg bliver ikke mæt. Og nej, jeg har ikke PCO eller PCOS. Jeg er blevet udredt af det hele for det. Jeg kan bare ikke rigtig blive mæt, når jeg bare kører mit trip. Så kan jeg spise helt uendelig meget mad. Det er ikke kager eller slik eller et eller andet som sådan. Det er bare utrolig meget mad, jeg kan spise. Og det gør jeg i øjeblikket. Det har jeg gjort et stykke tid. Og så ved jeg godt, det har jeg også sagt før, så er det tid til at tage
en lille detox, og det gør jeg ved at følge en ketogen diæt. Og nu ved jeg godt, at keto det er det store i Danmark lige nu, men det vil jeg skide på, for jeg har brugt ketokuren i flere år. Altså 3 år eller sådan noget har jeg tydet til keto, når jeg ligesom skulle stabilisere mit spiseindtag. Og det er hårdt med sådan en uge eller 14 dage, fordi at det er jo ekstremt meget fedt, protein og slet ingen kulhydrater, du skal have. Du skal jo i ketose. Men det er altså vejen frem for, at når jeg har været en uge eller 14 dage på denne her diæt, ja, så har jeg tabt mig, men det er ikke så meget det, fordi det tager du sgu på igen. Altså igen, hvis du bare går på en hurtig ketogen diæt, så er det ikke bedre end suppekur og hvad fanden er nu på, hvad fanden ved jeg. Men for mig er forskellen, at keto det stabiliserer alting i mig. Og derfor så bruger jeg det ikke som kickstart til vægttab eller noget. Jeg bruger det simpelthen bare til, at jeg ikke spiser som 8 havnearbejdere. Giver det mening? Det er meningen, at jeg efterfølgende her, når jeg har været på den keto-kur her i et par uger, altså en uge til 2 uger, jeg kan ikke holde det længere end det. Det er ekstremt hårdt at være i keto. I starten, der har jeg hovedpine og sådan noget. Derefter bliver jeg sådan nærmest helt, som om jeg er på stoffer, altså kokain, speed, jeg ved det ikke, det har jeg ligesom aldrig prøvet, men hvad jeg forestiller mig, jeg bliver helt op at køre, når du er i ketose, så er man sådan rimelig hyper. Dernæst, der kommer jeg til at hade æg og fløde og alt, hvad der er fedt, og så kan jeg ikke mere, for så stopper jeg simpelthen bare med at spise. Så derfor kan jeg ikke holde en spise livsstil længere end lige de 14 dage højst. Derefter, der plejer jeg at have stabiliseret mig selv så meget, at jeg så eventuelt, hvis jeg har lyst til at tabe mig lidt, kan jeg gå videre på Sense. Og jeg har talt meget om Sense også før, fordi jeg har alle Sense bøger, fordi at jeg kender søde Susie privat, sådan nogenlunde. Så ja, så det er altså min plan, og i næste uge, der laver jeg en samlet video. Altså jeg starter på mandag, og så vil jeg lave min keto-uge. Men den samler jeg i en video, så den først kommer mandagen efter. Sådan så I kan se, hvordan jeg er en uge på keto, hvis I er interesseret i det. Hvis I ikke er interesseret i det, så hopper I bare videre til noget af det andet. Men jeg ved jo eftersom, at den er blevet så populær i øjeblikket, den der skide keto-kur, så har jeg fornemmelsen af, at nogen kunne være interesseret i at vide det. Jeg håber bare ikke, at I skal bruge kuren som en anden hurtig kur til lige at tabe 5 kilo og tro, at det er vejen frem, fordi det er det ikke. Hvis man er på keto-kur, kan man godt tabe 4 kilo på en uge, når man vejer så meget, som jeg gør. Men der skal ikke andet end et stort fad pasta til, før du har taget 3 kilo på igen. Så det er altså ikke nogen mirakelkur. Jeg vil dog sige, at jeg synes, det er, hvis man kunne holde den diæt i lang tid, så synes jeg, den er god. Altså det må jeg indrømme. Jeg føler mig som et helt andet menneske, når jeg har været på. Altså min hud er også pænere, og jeg synes egentlig, det bliver spændende. Jeg håber, det kan motivere mig lidt, at jeg skal ligesom lave det her på video, sådan så I kan følge med og se, hvad der sker. Og jeg håber også, at I forstår, at det ikke er sådan noget med, ikke at jeg ikke mener, at man har et standpunkt til, man tager et nyt, for det har man. Altså, man kan godt ændre sin mening, men det her har ikke noget at gøre med sådan, som sagt, at nu synes du ikke, at fedt er god nok mere. Igen, jeg har prøvet at forklare, hvorfor jeg gør det her. Jeg håber, I er okay med det og forstår det. I må også stille spørgsmål, hvis I har sådan nogen. Og ellers så vil jeg i hvert fald forklare mere om det, når jeg starter på denne her video mandag morgen, hvor jeg er i en hel uge. Altså jeg starter med at veje mig, for vi kan lige så godt tage det med os. Og så viser jeg de 3 måltider, og hvad jeg spiser om dagen, og hvordan jeg har det og sådan noget. Altså det bliver sådan en keto-dagbog, jeg laver i en uge. Jeg håber, at det er okay med jer. Så man ved jo aldrig med jer. I er jo fandme, I viser jo tydeligt, når der er noget, I ikke gider. Hallo, BitLife. Men ja, det var sådan set bare en lille hej for mig. Jeg har det sådan rimelig ok, selvom der er mange ting, der pisser mig i øjeblikket. Men jeg savner så meget at lave video, når jeg ikke gør det. Men samtidig så ved jeg også, at igen, min økonomi, den er så råden,
Og de der penge, som mine søde patrons ellers donerer til mig måned efter måned, altså jeg er super taknemmelig, men det kan ikke betale min husleje, så jeg er nødt til at få skrevet. Og igen, jeg elsker jo også at skrive, altså seriøst, altså de sidste 2 uger, hvor jeg har lykkes med at skrive, har ændret så meget for mit humør, så det skal jeg blive ved med. Jeg håber, vi kan kombinere 3-4 videoer om ugen, og så at jeg kan få skrevet ved siden af. Det eneste, som jeg i hvert fald vil sige, det er, at jeg dropper ikke YouTube. Jeg dropper ikke YouTube nogensinde, selvom at det ser ud som om, at vi ikke kan komme over 625 følgere her. Jeg tror, vi har været 14 dage til 3 uger på 624 stykker. Og hver gang der kommer en ny, så er der en ny, der melder sig fra. Jeg ved ikke, det må være mit plateau. Lidt ligesom når hvis nogen af jer har prøvet at tabe jer nogensinde. Der når du også til plateau, hvor du bare sådan går i en måned og vejer det sammen i måde, hvad du gør. Men jeg tror på, at vi en dag ender på mange tusinder her. Fordi jeg er jo fantastisk og lidt af en skærmtrold. Jeg tror, at jeg vil sige tak for denne her meget, meget grå onsdag formiddag. Jeg håber, at I har det godt derude. Jeg er den, der har skrevet nu, og kys og have en skøn dag. Hej.